Jeg havde ikke forestillet, at jeg skulle på en blodprop. Det havde jeg ikke. Ikke igen. Og slet ikke de problemer, den har bragt med sig. Desværre. De første par dage kunne jeg slet ikke noget som helst. Der kunne jeg gå, jeg kunne ikke snakke. Da jeg så begynder at få funktionen over min venstre hånd igen og venstre ben og kan begynde at bevæge mig, så fiser jeg op og ned af deres gang og trapper konstant. Simpelthen bange for, at hvis jeg sætter mig ned og slapper af, så mister jeg evnen i at kunne gøre det igen. Man har jo set og hørt og læst om alt sådan noget, ikke også, og skrækscenarier. Og jeg kunne da også se ud på afdelingen, der lå nogen, der ikke kunne noget. Der sad nogen, der i en rullestol, der var helt passiv, altså, som vi siger, grøntsager, ikke også. Og det var da klart, det var da min største frygt. Genoptrænet utrolig hårdt og meget på en blød måde. Jeg troede jo i starten, at jeg startede med genoptræning, du kører bare på, hvor du kom fra førhen. Ah, det gør man ikke. Du starter helt fra square 0 igen. Altså, blev overhældt af en dame på 74 med rollator, fordi jeg ikke selv kunne følge med, ikke? Det er sådan nogle ting, man lige skal finde ud af at acceptere, ikke? Men